Og nu sejler den alvorligt, vores lille båd her. Den har fået topsejl på. Den sejler ganske fint. Det er Kon-Tiki. Tal i bølgegang her, kan I se. At Kon-Tiki, den sejler perfekt. Ja, en perfekt lille Kon-Tiki. Den har styrbord, bagbord, styrbord her. Og bagbord. Her den her gamle tandbørste her, som er bagbord, den sidder der. Ja, sådan. Og den sejler, den har topsejl på det hele, og nu sejler den. Farvel. Farvel, Kon-Tiki. Lykke på rejsen. Farvel. Farvel, Kon-Tiki. Det er en flot sejlbåd, mener du? Jeg går lige hen til den. Farvel, Kon-Tiki. Farvel. Og lykke til på rejsen. Farvel. Må du finde der mange sjove bugter og lande i. Og mange sjove oplevelser på din vej. Farvel. Farvel, Kon-Tiki.